Hej alle sammen og velkommen til den her video. Så i dag er det bare sådan Københavns vlog, hvor jeg siger til København. Jeg er i København lige nu, men sådan, jeg glemte at lave en intro. Man kalder det, I don't know. I Aarhus. Ja, i dag ved jeg ikke om det er Aarhus. Derhjemme i hvert fald. Så ja. Håber I vil like og subscribe. Bye. Okay, så vi skal nu tage lidt tid på færgen. Men jeg vil lige vise, hvad jeg har i min taske her. Så jeg har med bukner. Og så har jeg med telefonen, fordi jeg gør det her, så kan jeg bare lige. Og så har jeg en håndcreme. Godt. Ja, og så har jeg en netmask, fordi man ved aldrig om det sted. Det skal sove sådan lidt lyst. Så har jeg den her med min ørering. Og så nogle make-up-opstillinger. Ja, altså en læbebånd, ja. Og så parfume. Det er så lovely stuff. Og så en pung. Fordi så er det bare sådan lidt rundt. Er det nu? Så var det. Bye. Vi ses i København. Er du klar? Er det? Så vi er det der står, hvor vi skal sådan sove. Så i dag, det er næste dag. Så i dag skal vi i zoologisk have. Så ja, jeg vlogger lige, når vi kommer der. Nå, det er fordi der er en måge, eller sådan en mågeunge, som der er sådan kommet hen til vinduet. Der er sådan et vindue her, og så sådan gav vi den mad. Ja, og så blev den bare der, og så kaldte den efter mere mad, og så var sådan, det skulle vi ikke have gjort. Og så kom dens mor, og så nu er de helt crazy. De flyver frem og tilbage sådan, og larmer sådan. Jeg ved ikke, om man kan høre det. Ja, det var det. Okay, jeg kan lige vise en video af det. Jeg ved ikke lige. Eller vise, at det er sådan rundt. Jeg ved ikke, om de gør det længere. Nej, det tror jeg ikke. Altså dem, jeg ved ikke. Ej. Jeg kan lige se her. Er sådan der, hvor vi er. Og det er sådan en helt random hus. Ja, vi kender ikke en. Den er sådan, der bor her. Så, de flyver derop. Sådan, jeg tror ikke, man kan se dem. Ej, er det okay? Nå, men ja, vi ser i zoo i dag. Jeg kan lige hoppe på trampolinen. Skal jeg lave backflip? Er I klar? Nej. Så. Man kan nok godt høre dem, men ja. Og vi var på restaurant i går, hvor man nok godt kunne se, at jeg fik en bagel. Så ja, og jeg har ikke stillet mig så meget. Men det er okay. Så ja, bye. Ej, hvor kigger
Okay, så jeg har ikke filmet så meget i dag, men jeg har kommet et lille mini-hårde. Sådan virkelig mini. Jeg skal godt høre. Og så først har jeg fået den trøje. I love it. Den er fra Zara. Jeg ved ikke helt, hvordan man siger det. Ja, og så var vi inde i Sephora. Magasin, og så købte jeg den her parfume. Fordi, den dufter så godt seriøst. Og jeg har også allerede nummer 40 og den her. Og jeg har brugt rigtig meget af den her, fordi jeg elsker den. Så nu har jeg de her to. Jeg elsker den. Så ja, det var det lille mini haul. Så ja. Jeg glemte lige at sige, at jeg også købte en Reese's, men dem har jeg lov at spise. Ja, fordi faktisk næste dag. Så jeg var ude at shoppe går. Ja, så bye. 2, 1. Ja, så gør det. Det er lige akkurat det helt junge. Og vi skal i Fields. Jeg ved ikke, hvordan man siger det. Men fordi at vi skal være ude af det her hus kl. 11. Min færge sejler først 5:16. Så ja, vi tager bare i Fields. Så det kan være, der kommer et hoved. Hvem ved? Se. Okay, de ser ikke lige så gode ud som på billederne. Det smager det, de ligner. Så er vi kommet hjem fra København lige nu. Så ja, fra færgen. Og jeg har fået noget nyt tøj i Fields, ja. Hården bare lige. Jeg har bare lige. Okay, så først den her. Det er bare den samme som den anden, jeg købte. Bare i sådan en stribet fra Zara. Ja, sådan her. Og så de her bukser. Ja, fra en H&M. Jeg mangler lige et bælte til dem, fordi ja, de er lidt for store, men det er lige meget. Så ja, nu vil jeg bare sådan unpack